hvor er bussen henne? Den er kører os. Den kommer først ind igen om en time. Shit. Nå, men så er det godt, jeg har Nabo Go. Hvad fuck er Nabo Go? Nabo Go er en app, der hjælper med at finde eller tilbyde et lift, som både er grønnere og billigere. Hvem kører? Det er en privatperson i egen bil, som har tilbudt et lift. Hvorfor er det billigere? Fordi det er kommunen, der dækker en del af kørslen, så det er ikke mega dyrt for dem, der søger et lift, eller for dem, der tilbyder et lift. Smart. We'll be right back.